Hvad skal de have? Tæsk! Nej, skal vi vente på Victoria? Vi har lige set et billede op, altså. Vi tager lige den sidste. Jeg er stadig her. Totalt. Jeg glæder mig sygt meget. Jeg ved bare ikke sådan, men... Se. Mig og Lou skal nok gå. Altså, ja. Vi skal... Er den lige igen? Hmm. Hold nej, jeg er helt flad. Mega sjovt, kammer. Hold den. Jeg havde ingen idé om, at Sanders forældre skulle skilles. Jeg er lavet. Nu skal jeg bare ned og tage et billede af gæder. På Dennis kontor, så har jeg 100% nede. Så har jeg sikkert en god nede. William, vil du starte? Oui, oui. Fedt. Je prøver den noir. Det var igen. Je prøver... Prøv lige igen. Hvad har du der? Hvad med langer? Lige i det. En lille hurtig guide. Kan jeg både spise kebab eller Sander Oliver? Jeg havde ingen idé om, at Sanders forældre skulle skilles. Jeg var... Jeg har aldrig set Sander. Nej! Hvad er det, der sker? Nej! Er du okay? Jeg er blevet... stukket! Nej! Du dør, Gustav! Nej! Nej, du kommer til at dø! Nej! Det er sygt creepy, du bare sidder sådan og stiger som en eller anden ko. Hvad den igen? Det er sygt creepy, du bare sidder og stiger på en. Som en ko. Eller skubbe hende ned ad trappen. Men I skal lige sige til, hvis I har nogle forslag, selvfølgelig. De der forslag lidt psycho. Bare fordi hun måske har skubbet derude for en bus. Nej. Jeg håber, du synes, den her video var sjov. Hvis du vil se endnu mere af klassen, så klik herop. Og så håber jeg, vi ses. Hej hej.